Så er jeg også interesseret i kroppen, fordi at den har så meget sprog, men ikke rigtig har nogen ord. Det synes jeg er helt vildt interessant, at der er så meget sprog i de her kroppe. Så hele det der med, at når man ser en menneskelig figur, så vækker det en genklang. Så begynder der en historiefortælling. Den her tegning har jeg kaldt for mekanik, og det jeg har været optaget af her, var ligesom den mekaniske tankegang, vi nogle gange som mennesker får. Hvor vi gør bare ting per automatik, i stedet for at tænke over, hvorfor vi gør nogle ting, så kører livet og hverdagen bare, og man gør, som man altid har gjort. Og det vil jeg gerne prøve at vise her på, med en fysisk positur, der for mig står som sådan en mekanisk modul og svinger frem og tilbage i den samme monotome bevægelse. Altså, den her tegning har jeg lavet i en serie, hvor jeg har behandlet emnet kamp, hvor jeg tænkte sådan på de fysiske kampe, altså slåskampe og wrestling og sådan noget har jeg været interesseret i, hvor jeg så også har set det på som et mere psykologisk fænomen, altså det kunne være en indre kamp, men så vist ved en fysisk positur. Her har jeg valgt, at et menneske skulle imitere et dyr ved at komme ned på alle fire. Jamen, jeg kan godt lide det der lidt overraskende element, der er i, at han har sådan nogle sko på sine hænder. Og jeg synes igen, det er sådan en meget enkel måde at lege med en vanetænkning på. Mine tegninger her, de er faktisk alle sammen udført på pap. Og det har jeg været interesseret i, den struktur, tekstur, der ligger i pappet. Den der matte, lidt ujævne overflade, hvor der også er noget farveforskel. Den stoflighed har jeg været interesseret i. Så er figurerne malet op med noget akrylmaling. Der har jeg forsøgt ligesom at gengive pappets struktur ved ikke at lukke fladerne til, men lade dem stå lidt ujævnt malet, så de får lov at ånde og leve igennem. Ja, her har baggrunden pappet jo også fået lov til at definere figurerne, og jeg har ladet mange af felterne stå åbne, altså ubemalet, så pappet får lov at blive en bluse eller en sko eller lignende. Og det er for, at de bibeholder noget åbenhed, at de ikke lukker til, at de ikke stivner. Nu er det jo nogle meget stivnede positurer, de befinder sig i, og så vil jeg gerne have, at materialet skal have lov at leve, og ikke stivner, fordi så vil hele billedet dø, synes jeg. Så den skal ligesom have noget intensitet. Og det synes jeg, det får lov til ved at stå sådan lidt lige på kanten til, om det er færdigt eller ej. Farver betyder rigtig meget for mig, og det jeg også har været optaget af i farverne, det er, at de skal sitre, og de skal have en vibration. Og det farvespil, der er farverne imellem, at de ligesom skal trække i hinanden og få et liv på lærredet. Og på en måde, så tænker jeg, at det her billede er meget monokromt. Altså det er meget de sådan violette nuancer, som jeg har brugt. Og så for at billedet ikke dør, men altså får noget liv, så tilføjer jeg så en lille smule gul her og på kinderne og nogle grønne øjne og nogle orange øjenbryn, så de der små bitte detaljer gør, at der kommer et liv og et nærvær i farverne. Og så er det meget vigtigt for mig, at fladerne ikke lukker til. Altså jeg vil gerne have, at de ligesom får lov at stå åbne og får lov at stå, som igen giver sådan et fysisk nærvær i overfladen, som man også kan se både i min keramik og i pappen, og her også, hvor jeg kan se lærredet får lov at skinne igennem, og man kan mærke, hvad for et materiale er det. Jeg synes, det formidler en spændstighed og et nærvær og en intensitet, at man ligesom kan fornemme materialet igennem. Og også netop fordi de her figurer er så stramme og så præcise, så synes jeg, at der skal være noget, der får lov til at stå åbent og mere sanseligt. En kontrolleret. Så den der kontrast mellem det sådan meget kontrolleret og så det der åbne, synes jeg også er fint. Altså faktisk er der nok mange, der vil sige, at mine farver er lidt dæmpede. Men jeg tænker selv på dem som meget intense. Og jeg tænker også lidt på dem som ligesom i en skumringstid, hvor man kan mærke, at nu kommer mørket og opsluger farverne. Lige der så er det sådan helt mættet, hvis man kigger ud på et landskab, så er farverne sådan helt intense og mættet. Og det er ligesom om, lige inden de dør, så lever de. Helt vildt intenst, og det vil jeg også gerne have i mine malerier, den der intensitet. Jeg synes, at der ligger en spændende symbolik i det med at holde et andet menneske op foran sig. Måske både skjule sig bag det, eller
Eller der ligger sådan en tvetydighed i det motiv, synes jeg. Jeg var også bare interesseret i gentagelsen af formen. Her er der en stor figur, så er der en lille, så nogle mere formelle greb. Og så de mellemrum, der dannes mellem figurerne her, hvor den bagerste er meget tæt på med sit ansigt til den lille. Så de mellemrum, der er mellem de skulpturer, så også den måde, ligesom at der bliver dannet nogle geometriske former her, var også noget, det optog mig. Altså mange af mine tegninger og figurer i det hele taget, de handler jo om balanceakt også. Og det er sådan en balanceakt på flere planer, hvor det både sådan, at den fysiske balance, at Gud kan det lade sig gøre, kan de balancere på den måde, er det muligt? Og så er det også sådan en balanceakt eller mellem for eksempel det personlige og det upersonlige, og en balance mellem det absurde og det alvorlige, eller lejen og alvoren. Så jeg synes, de sådan på mange måder står og balancerer frem og tilbage. Og jeg tænker egentlig også, at ligesom jeg forsøger at befri dem en lille smule fra deres køn og fra deres alder og fra en speciel tid, så kan jeg også lide at befri dem fra tyngdekraften. At de ligesom ikke er bundet til de regler og love, som vi andre her på jorden er, men det på en måde også bliver en slags mere metafysisk billede på en menneskelig tilstand. I min skulptur, der har jeg også arbejdet med balancegang, som for eksempel i den her. Og det er både sådan den fysiske balancegang, ligesom det også er en balance mellem for eksempel teksturen her i overfladen og noget følsomhed over for den meget stramme og præcise form. Jeg er interesseret i en sanselighed i alle mine ting, og det er sådan på tværs af tegninger, maleri og skulptur, at jeg er interesseret i nogle teksturer, nogle overflader, der gerne må være nubret og noget bemaling, der ikke skal ligge så helt tæt. Og jeg synes, det på en måde giver dem et fysisk nærvær og en intensitet, at de ikke ligesom lukker af eller bliver formættet, men sådan, at de står og svinger lidt frem og tilbage, også i deres farvevalg og i materialevalget.